Hvem glæder jeg mest til at høre på Smukfest? Shawn Mendes. Hvad siger I andre? Altså, det var fandme ikke absurd i hvert fald. Det er helt sikkert. Vi skal spille på Smukfest i aften, men først skal vi lige ud og snakke med nogle af alle vores super mange fans her på Smukfest. Var vi nogen derovre? Ja. Må jeg spørge jer om noget? Ja. Hvem glæder du mest til at høre på Smuk? 50 Cent. Ikke absurd? Nej. Jeg glæder mig mest til at høre Gilly. Er du helt sikker på, at det er Gilly? Nej. Hvad med for eksempel et band, der hedder Absurd? Det kender jeg ikke. Alpaca. Det er ikke absurd. Nej. Absurd. Det er dem, der spiller nu. Nej, vi spiller kl. 8 lige dernede, og der ses vi jo. Dima. Dima. Ja. Det er ikke lige absurd, du glæder dig mest til, eller hvordan? Anton Vesterlin. Anton Vesterlin siger du, ja. Og det er ikke lige dem, der hedder absurd, du glæder dig mest til, eller hvordan? Nej, jeg kender absurd. Det foregår lige hernede kl. 8. Så tager du hele din kæbe med. Ja, vi er 3 mennesker, men... Fedt, mand. Vi ses, ikke også? Ja, det gør vi. Ja, fedt, mand. Vi ses. Jeg vil glæde mig til at se jer.